Vores egenkapital udviklede sig positivt gennem de forskellige perioder og toppede i periode 8 og periode 10. Dernæst kom der krise, og vi kunne ikke helt finde formen igen. Derfor faldt vores egenkapital indtil periode 15 til 1,2 millioner. I periode 16 ville vi satse alt og prøvede derfor at se, hvad der ville ske, hvis vi satsede på rigtig høj markedsføring kontra lave udbudspriser. Jeps. På grund af krisen efter periode 10, der begyndte vi at fejlvurdere vores beslutninger, og det dannede så grundlag for nedgangen i egenkapitalen. En anden grund er, at vi gennem en del af perioderne havde for meget kapacitet i Norden, og dermed havde en for meget en ansat, som egentlig ikke rigtig havde noget at lave. Så vi havde en kapacitet på faktisk 12 opgaver, men vi fik maks 9 opgaver i alle perioderne der. Så derfor så var det en af grundene til, at vores egenkapital den faldt. Vi har kigget på hvad vores omkostninger ville være, og der brugte vi vores viden til at vurdere vores tilbudspriser samt vores bud, som når vi skulle ud og forhandle. Og der brugte vi selvfølgelig vores omkostninger til at se det. Udover det så har vi anvendt afkastningsgrad og overskudsgrad for løbende at se, om det var tilfredsstillende regnskaber, vi havde leveret. Til sidst har vi selvfølgelig brugt vores faglighed i de sideløbende opgaver, som vi har lavet, for eksempel regnskabsanalysen. Samarbejdet i gruppen det fungerede godt. Vi var lidt presset med tid med hensyn til de opgaver, vi skulle lave ved siden af, fordi vi valgte at leve os mere ind i spillet. Vi fik hele gruppen med i vurderingen, og vi brugte tid på at snakke om, hvad den endelige løsning det skulle være. Vi synes egentlig, bortset fra i periode 16, at vi har leveret en acceptabel præstation. Noget vi ville have lavet om på, det var, at hvis vi skulle spille igen, det var at fyre en medarbejder i Norden, således at vi ikke har de store omkostninger på den post. Du tror, højst sandsynligt trykke stop.